Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Casiot. Her er fat i en super smart sandal, lavet den her flotte konjakfarve. Den er lavet i lidt olieret skind, så den har det her lidt rå look. Hele sandalen er blevet dyppet ned i farve, så skindet her indvendigt har også den her konjakfarvet look. Det er en biosandal med ruskin indeni, med svangstøtte og fodseng og dejlig blød at gå i. Det er også en let sandal. Den har krydsremme her foran, og den øverste rem kan justeres med velcro. Det er en god idé lige at imprænere den inden brug med en god skinimprænering, som både beskytter og plejer skinnen, og så ellers bruge læderballer som fremover til skinnet. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.